Synk ned i benene. Læn jer frem. Og få et stræk. Sørg for at få afstand mellem benene. Hvis I ikke kan nå gulvet, så du kan tage hænderne på lårene. Men lad overkroppen synke ned mod gulvet. Et hurtigt stræk til ben. Hæld ind. Tag venstre arm i gulvet. Stræk højre ben. Lille ekstra stræk. Skift side. Og stræk. Kom ind i midten, skub knæene ud. Og sæt jer ned. Få et stræk på indersiden. Og lige løsne op. Træk vejret ind. Rul hele vejen op. Sæt op roundhouse, højre ben. Op. Cirkelspark. Løft højre ben. Hæl mod ballen. Armen får balance ligesom før. Det jeg gerne vil se her. Hoften den er åben. Vristen er strukket. Låret er på linje med jeres overkrop. Der læner jeg tilbage. En til. Sparket på. Cirkelspark. Tilbage. Stille og roligt. Det er helt okay at sætte den lavt. Men få fornemmelsen af, at du rammer med forsiden af din fod. Hænderne op eller få balance. Stræk vristen. Prøv at læne jer lidt mere tilbage. Skift side. Sæt op roundhouse, venstre ben. Op. Gør det igen. Arbejd jeres hæl mod ballen. Og læn jer tilbage. Hvis I vil, prøv at tage fat i foden. For fornem, at hoften er åben. Modsat de andre spark. Op. Læn jer tilbage. Spænd i maven. Guess what? Roundhouse, kick it. Ud. Og tilbage. Spark den ud. Cirkelsparket er et snap-kick, der snapper ud. Så forestil jer, at I skulle ramme ham i knæhæserne. Bare lige buk under. Så det her sparket. Kom ind i midten, lige her. Sæt op backkick, højre ben. Op. Bare løft knæet. Læn jer frem. Bare løfte under jer. Og mærk, at hoften er lukket. Backkick på. Spark og hop. Så knæet sparker og kommer tilbage. Spark. Så for at læne jer frem. Men kig jer over skulderen, så I ikke rammer hinanden. Frem. Kig jer over. En mere. Listen up. Skift side. Venstre ben. Spark. Højre forrest. Knæet ind under jer. En til. Kom ud i midten. Armene ned. Træk vejret.